selv, jeg dukker. Nej, jeg vil ikke. Jo, kom nu. Prøv at se, der er sådan en vampyr. Og en mumie. Er du ikke snart færdig, så vi kan se at komme væk herfra? Undsigt, nærhed! Prøv lige at se derop, Lasse. Det er sådan... sådan en zombie! Wow. Og det her, det ved jeg ikke engang, hvad jeg skal forestille! Så venter jeg bare herop. Ja. Hvad er der? Der var noget, der... Der rørte ved mig. Det er bare noget spindelvæv eller sådan noget. Ah, hvad er det nu? Den bevægede sig. Hvad? Dukken! Hold nu op. August! Lasse, jeg har gennemskuddet dig. Du får lov at skræmme mig. Men det kan du slet ikke. Hvad må vi have her? Så smukke menneskebær. Må de ikke spise? Jamen, jeg ser dig en vis en scene, du. Vi kan platere dem. Lav du steg af deres hjerner. Ja, og kogsuppe på. Og pigmentere deres delikate blod på. Krystalliske karafler. Der står bare et gart. Velkommen, venner. Tak. Undskyld vores lille spøg. Det er helt i orden. Hvad hedder I? Jeg hedder August, og det er det lab. Tak, Finn. Hvad er det her for et sted? Ved du hvad? Jeg er så glad for, at du spørger. Ja, vi har ikke snittet det. Vi har forberedt starten. Vi er den. Der kommer alle børnene bare at gå i seng, når de kommer hjem. Vi er den, der kan få dreng og pige til at skrige. Yeah. Vi er den, der kan få hvem som helst til at grine. Og vi er den, der tjekker karusellerne, rensker telefonen og smager karamellerne. Så vær velkommen. Kolumbine kunne vi ikke gøre det. Så vær